Kære kommende elev her på OG, og også dine forældre. Vi kan jo desværre ikke invitere jer på besøg, så I kan se vores dejlige skole, så I må nøjes med at danne jer et indtryk af, hvad det er, vi står for, ved at se de forskellige ting, vi løbende laver og lægger ud på nettet. Og så må I endelig benytte jer de forskellige muligheder, der er for at kontakte os, kontakte lærerne og kontakte eleverne, for at høre om, hvordan de oplever at være her på OG. Jeg vil med den her lille tale prøve at give jer mit perspektiv på Ordrup Gymnasium. Det er et stort valg, I skal træffe, og det er jo ekstra svært i år på grund af coronasituationen. Jeg forstår godt, hvis I synes, det er svært. Der er sikkert mange, der fortæller jer alt muligt om, hvad I skal gøre, eller bare spørger jer hele tiden om det. Jeg vil ikke fortælle jer, hvad jeg synes, I skal gøre. Jeg vil bare minde jer om, at det er jo jeres valg, og det er jeres eget liv, og I skal derfor gøre det, I selv synes er rigtigt for jer. På OG er der 10 klasser på hver årgang, godt 800 elever i alt. Vi har en blandet elevsammensætning, lige mange drenge og piger, også nogle midt imellem, og mange forskellige faglige interesser. I 1. G er ca. 40% af eleverne naturvidenskabelige. Vi har de stærke musikstudieretninger, og altid mange elever på de klassiske samfundsvidenskabelige studieretninger. Som noget nyt i år har vi kunnet oprette en sproglig studieretning med spansk og latin, og fra næste år også med italiensk og latin. Det siger noget om en faglig mangfoldighed, som jeg er stolt af. Og det er jeg, fordi OG er en skole med vægt på faglighed. Det ved jeg godt, at alle siger, men vi har altså rigtig mange elever, der er enormt engagerede i at lære noget. Og så er vi også gode til at løfte de elever, der måske ikke er lige så dygtige, lige når de kommer. Det er sådan, at Undervisningsministeriet laver en sammenligning af karakterer i forhold til, hvad elever med en bestemt baggrund burde få, og så hvad de reelt får. Det er det samlede eksamensgennemsnit over de sidste 3 år, der er sammenlignet. Og her får elever på OG altså et snit, der er markant højere, nemlig 8,0, end hvad man kunne forvente med den baggrund, de har, som er 7,7. Og den løfteevne har altså været stabil de sidste 6 år. Det faglige niveau er bredt fordelt ud over fagene, men jeg vil særligt fremhæve naturvidenskab. Vi har igennem mange år haft et særligt 5-årigt gymnasieforløb omkring biotech-studieretningen, hvor elever allerede fra 8. klasse får lov til at opleve naturvidenskab på et højt niveau. Den studieretning er selvfølgelig ligesom alle andre åben for alle, der kan og vil, og man vil opleve at blive en del af et meget stærkt fagligt fællesskab, hvis man vælger naturvidenskab. Det betyder samtidig, at vi kan garantere, at vi opretter en studieretning med bioteknologi. Og vi har også hvert år elever med matematik, fysik og kemi på A-niveau i vores topmoderne sciencebygning, hvor jeg sidder lige nu. Derudover har vi et meget højt niveau i fremmedsprog, hvor vi sidste år havde elever med i de afsluttende nationale sprogkonkurrencer i alle fremmedsprogene. Vi tilbyder ud over engelsk også tysk, fransk, italiensk og spansk samt latin, så der er noget at vælge imellem. Og vi har et særligt talentprogram, sprogambassadører, for de elever, der gerne vil dyrke den sproglige begejstring endnu mere. Rigtig mange elever, også her på OG, vælger naturligvis de samfundsvidenskabelige studieretninger. Den ene, vores verdensklasse, vil jeg sige noget om lige om lidt. Den anden, samt mat, er skræddersyet til de elever, der måske har fokus på CBS, jura eller noget lignende, men som også gerne vil holde døren åben for andre studier. For her får man både samfundsfag på allerhøjeste niveau, men også matematik, fysik og kemi, der giver rigtig god mening i forhold til mange typer af uddannelse. Mange kombinerer studieretningen med erhvervsøkonomi og får derfor en virkelig bred platform at stå på i forhold til fremtidige karrieremuligheder. Endelig har vi et meget aktivt musikliv med højt niveau, især inden for det rytmiske. Vi har som nævnt altid klasser med musik på A-niveau. Vi har band og et elitekor, B-sharp, som giver koncerter, både lokalt og på udveksling i USA. Og så har vi jo vores fantastiske musical, som jeg godt vil sige lidt mere om. Næsten 200 elever er hvert år involveret i opsætningen, og I får den simpelthen ikke bedre andre steder. Det hele foregår på engelsk, så er der en masse sproglæring gennem i den også. Og til jer forældre, I må endelig støtte op om den, både ved at komme og se den, for det er en kæmpe stor oplevelse, men også ved at bakke op, når jeres søn eller datter overvejer, om han eller hun skal være med og ofre de ekstra timer på det. For det er et unikt fællesskab på tværs af hele skolen, hvor man oplever, hvad det vil sige at være en nødvendig brik i en stor produktion. Uanset om man har hovedrollen, er med i koret eller står for teknikken bag scenen. I år er vores musical jo desværre som alt andet ramt af pandemien. Men vi håber at kunne lave en mindre opsætning til foråret, og næste år, når I går i gymnasiet, ja, så giver vi en fuld gas, det er helt sikkert. Alt det, jeg siger her, betyder ikke, at man skal være særlig klog eller talentfuld for at gå på OG. Det betyder bare, at man har alle muligheder for at blive det, og samtidig være glad for at gå i skole og have gode kammerater, også i de andre klasser, mens det sker.
Hvad så med karakterer? Det er jo meget moderne at tale om karakterer som noget skidt. Det har vi et mere nuanceret blik på. Vi skelner mellem træning og præstation. Skriftlige afleveringer, man skal lære noget af at skrive, især første G, får man ikke karakterer for, fordi vi ved, det kan blokere for hovedformålet, som jo er at træne nogle færdigheder. Her er formativ feedback langt bedre. Men et karakterfrit gymnasium, det bliver vi ikke, for vi ved også, at eleverne er glade for at vide, hvor de ligger, som de formulerer det. Og opgaver, der skal bedømmes, bliver altså bedømt med en karakter. Det er en balance, vi er glade for, og som vi kan se virker. Og det er sådan, at mere end 90% af vores elever vælger at læse videre efter gymnasiet, hvilket også er blandt de højeste andele i landet. Så en uddannelse her på UG er i den grad studieforberedende. Efter denne lidt brede indflyvning, så vil jeg gerne nævne nogle forskellige temaer, der betyder noget for os her på UG. Jeg har allerede nævnt det 5-årige biotech-forløb, som sætter en meget høj faglig standard for hele vores naturvidenskabelige miljø på skolen. Jeg vil også gerne fremhæve, at vi er Team Danmark Gymnasium og er med i Gentofte Kommunes eliteidrætsordning. Vi laver ikke decideret Team Danmark-klasser eller eliteidrætsklasser, for det er ofte sådan, at den slags klasser er så optaget af deres træning og sport, at de ikke får et socialt fællesskab eller bliver en integreret del af skolens liv. Så her på OG, der kan du frit vælge studieretning, hvis du er eliteidrætsudøver, og du kan gå i en helt almindelig klasse, hvor der leves et helt almindeligt ungdomsliv, som du så kan være med i, når du har tid og lyst. Og så kan du stadig have fordelene af den individuelle tilrettelæggelse over 3 eller 4 år, som vi selvfølgelig tilbyder, så man kan dyrke sin sport på højeste niveau, inklusiv morgentræning. Og hos os, der kan alle elever, der måtte ønske det, vælge idræt på B-niveau. På OG, der har vi fokus på bæredygtighed og FN's verdensmål. Vi har indført affaldshåndtering og indsamler pant, og det er eleverne, der både indsamler panten og får glæde af de mange penge, det bliver til. Og på den studieretning, som jeg lovede at vende tilbage til lige før, verdensklassen, der fokuserer vi lige præcis på FN's 17 verdensmål og bæredygtighed i et handlingsperspektiv. Vi samarbejder med NGO'er og uddannelsesinstitutioner, og vi arbejder med innovative løsninger på verdens små og store udfordringer. Og så har vi lavet et nyt koncept for studieturen. Vi rejser stadig ud i verden, også med fly, men vi rejser ikke helt så langt væk som tidligere. Og hvis vi alligevel vil rejse langt, så skal der altså laves klimakompenserende handlinger. Vi forsøger også at skabe en bæredygtig hverdag for den enkelte elev. Det handler om balancen mellem at skabe en tryg dagligdag med nogle klare rammer, og så give eleverne mulighed for at udfolde sig, og en gang imellem acceptere, at de også dummer sig. Først rammerne. Der er mødepligt, og vi kommer efter de elever, der ikke passer deres skolegang, fordi de er for dovne, eller fordi de ikke kan finde ud af at sætte et vækkeur. Vi har røgfri skoletid, hvilket betyder, at rygning er forbudt overalt i skoletiden, og det er naturligvis helt forbudt at indtage rusmidler i skoletiden, og det gælder også for snus. Og stoffer, det er helt og aldeles no-go, og kan betyde bortvisning fra skolen. Det samme gælder puttemiddag og lignende arrangementer. Men vi tror også på frihed under ansvar, så eleverne får lov til at være med til at arrangere vores fester og caféer, naturligvis sammen med dygtige og engagerede medarbejdere. Og i det hele taget opfordrer vi alle elever til at engagere sig i forskellige udvalg, og på den måde være med til at sætte dagsordenen på skolen. En af grundene til, at vi har fået et stærkt fokus på bæredygtighed, er lige præcis, at vores elevudvalg, Green Team, har engageret sig meget i sagen og presset på. Vi ved også godt, at det kan være svært at gå i gymnasiet. Ikke hver dag, alle 3 år, er lige fantastiske, og især overgangene kan være svære. Det er svært at starte på et nyt gymnasium, hvor der er så mange nye ansigter. Det er svært at starte sin studieretningsklasse efter 3 måneder i 1. G. Og så kan det altså gå op og ned med både de faglige udfordringer og relationerne til venner og veninder i alle 3 år. Og jeg hverken kan eller vil love jer de 3 lykkeligste år i jeres liv, hvis I vælger OG. Også selv om vores elever i de nationale trivselsmålinger giver udtryk for, at de trives bedre end de fleste andre. Ikke mindst på de områder, der handler om godt læringsmiljø og faglig trivsel. Der er vores elever glade. Det jeg kan love jer, det er, at vi her på OG gør rigtig meget for at hjælpe jer, når det bliver svært. Uanset om det er det faglige eller det sociale eller noget helt tredje, der ikke rigtig spiller. Vi har nogle af landets mest kompetente studievejledere, som er virkelig dygtige til at hjælpe de elever, der på den ene eller anden måde har det svært. Og jeg kan love jer, at vi gør rigtig meget for at hjælpe jer med at træffe nogle selvstændige, oplyste og kritiske valg om jeres liv på jeres egen måde, uden at være fordømmende. Og så er vi altså ikke bange for at tale om det, der er svært i ungdomslivet. Det er også det, vi forstår ved almen dannelse.
Her til sidst vil jeg nævne det måske allervigtigste ved OG, nemlig OG-ånden. Det er det, vi kalder den stemning, der er her på skolen. Det er en stemning af hygge og nærvær i Poul Gernes smukke farver. Det er fællesskabet mellem elever, som kæmper om sejren i OG-ligaen, som mødes til morgenkaffe i vores hyggelige kantine, som spiller bordtennis i skolegården, selv i regnvejr. Det er grinet mellem lærere og elever i undervisningen. Det er pedellerne, der hver morgen står og siger godmorgen, både til de første og til dem, der er lige ved at komme for sent. Det er stemningen til koncerterne med Bichard og den hyggelige snak i gården til vores caféer. Det er dagens ret i kantinen, hvad end det er noget velkendt eller en eksotisk ret fra Nepal. Det er det, at vi altid hilser på hinanden her på gangene. Og det er rumligheden, som gør, at nogen kommer i mode rigtig tøj og andre i bukser fra genbrugsbutikken. Det er også, at min dør altid er åben for elever, der har noget på hjerte. Hvad end det er gode idéer, personlige problemer eller utilfredshed med et eller andet på skolen. Og det er lærerne, der er villige til at gøre en ekstra indsats for lige præcis deres elever, og selv her under nedlukningen kan lave varierende og udfordrende undervisning hjemmefra. Det er også vores fester, som foregår i en hyggelig og tryg ramme med masser af glade unge mennesker på dansegulvet, floor hedder det vist, og både lærere og pedeller samt professionelle vagter til at tage ansvar for, at der ikke sker noget. Det er hyggeudvalget, der uddeler roser på valentinsdag, og elevredaktionen, der laver mange af vores opslag og film på de sociale medier. Og det er også vemodet, den allersidste studentermiddag en lys sommeraften i juni måned. Det er OG-ånden, som vi værner om, og som du måske har lyst til at blive en del af. Vil du vide mere om OG, så lægger vi løbende materiale ud på vores hjemmeside. Små film om livet her, fortalt af dem, der ved det bedst, nemlig eleverne her på OG. Og du må altid kontakte os med spørgsmål på chat, telefon eller mail. Kan man komme ind på OG? Ja, det kan man godt. Vi har ganske vist en lang venteliste i vores nuværende 1.G, men det skyldes en masse elever, der ikke valgte os som første prioritet, men nu gerne vil ind hos os. Så vælger du OG som første prioritet, så er jeg sikker på, at der er plads, også selvom du bor langt væk. Du søger ind via optagelse.dk senest den 1. marts. Tak fordi du og dine forældre lyttede med så langt. Jeg håber en dag at se dig her på OG.